Yes, god aften. En lille ekstra video angående mit vægttab i dag. Jeg har jo ikke vejet mig i 3 måneder. Og jeg vejede mig i dag, og så har jeg tabt næsten 4 kilo. Det kommer jo sådan lidt bag på mig jo. Men jeg har jo også cyklet jo 10 dage træk og sådan noget. Plus, jeg har også droppet smørsler. Klokken er 10:11. Jeg er færdig at kopiere 600 GB fra den her. For den der ekstern over på den her, den er ved at være fuld. Jeg fylder den bare lige op. Men det kom så lidt bag på mig, jeg tabte næsten 4 kilo. Men på den anden side, hvis jeg vejer mig næste uge, jamen så kan jeg jo stige 2 kilo vægt. Så, men det er selvfølgelig kun godt. Altså, hvis jeg skal køre på sådan et elløbehjul, så skal jeg nok ned omkring 120 kilo. Fordi jeg skal også have sko og jakke på og sådan noget. Så jeg er faktisk tæt på sådan et elløbehjul. Det jeg kigger på, det er, at det holder kun til 125 kilo. Så jeg skal ned. Jeg skal faktisk kun 2-3 kilo, jeg lige skal tabe mig mere. Så vil jeg godt kunne trille forsigtigt rundt på sådan et her. Så det synes jeg, at jeg skulle prøve på en eller anden måde at bare holde lidt igen. Det er ikke noget, jeg skal sulte mig og sådan noget, men jeg skal holde lidt igen med det, jeg spiser. Spise to stykker rugbrød og sådan noget. Og lidt toast, ligesom jeg gør nu. Og så få min portion af varm mad, få det lidt mindre. Nu er den færdig med at kopiere, men jeg tror, jeg vil vente med at sidde og rode med det. Til jeg er færdig med videoen, så jeg ikke kommer til at slette et eller andet der. Så jeg skal lige til at uploade dem lidt her. Så. Men det er også, det vinter nu er koldt. Og jeg er lav med penge og sådan noget, så det jeg cykler ikke afsted og sådan noget. Men jeg bare holde igen med mit mad der. Få købt nogle vindruer og sådan noget, jeg godt kan lide. Vindruer, pærer og lidt appelsiner og sådan noget. Så nu spiser jeg det der popcorn. Det har ligget der i 10 måneder. Det gør ikke noget. Jeg løber tør ikke noget cola. Det er også fint nok. Så er jeg bare ikke cola i 14 dage. Så kommer min YouTube-penge kommer den 25. Jeg kan købe noget mere cola der. Og en pose slik. En lille pose slik og sådan noget. Det gør ikke spor, jeg løber tør for det, fordi jeg skal ikke drikke cola hele tiden. Det gør ikke noget, jeg har noget cola 2-3 uger eller sådan noget. Det er kun godt, fordi så får min mave får et pause fra det der. Det er jo bedst bare at drikke vand. Men det kunne være super godt, hvis jeg her til sommer lige har tabt mig til 123 kilo. Nå, lad os drikke det sidste saft. Jeg er så lidt tørstig at spise de der salte popcorn. Altså marts, april, maj, juni. Hvis jeg på næste 4 måneder bare kunne tabe mig 2-3 kilo. Ved omkring 120 kilo. Altså som 122 kommer i landet, jamen, så kan jeg faktisk køre elløbehjul. Dog ikke med en stor rygsæk på. Så skal jeg ned under 120 kilo. Ej, jeg synes det var synd. Hvis jeg nu køber sådan en elløbehjul til 5.000. Og det er så nærmest, at det knækker sammen. På grund af min overvægt jo. Så når jeg er nede under 120 kilo, jamen, så kan jeg også lige puste sæde på campingmøbler. Og de der stole, jeg har købt, de holder til maks 120 kilo. Jeg ved ikke lige, hvor de er henne. Det er dem, der står her, tror jeg. De stole her, det er maks 120 kilo. Så er det noget, hvis jeg er på 117-18 kilo, jamen, så kan jeg sidde på sådan nogle pludselig. Så kan jeg nogle flere ting. Men nu er klokken mange klokken 11 nu.
Og nu vil jeg gå i seng.